Vi er små børn. I skal nu se en videopræsentation lavet af Mikkel, Jakob, Robert og Markus. I videoen vil vi forklare de forskellige faktorer, som har indflydelse for reaktionshastigheden og hvorfor. Vi går også igennem beregningseksempler på, hvor meget af hvert stof, der skal indgå i en reaktion, før et af stofferne bliver opbrugt. Vi gennemgår desuden også, hvor meget gas, der bliver dannet under reaktionen. Der er en del forskellige ting, der kan påvirke reaktionshastigheden. En af disse ting er temperatur. Før partikler kan reagere med hinanden, skal de først støde ind i hinanden. Dette sammenstød skal tilføjes nok energi, før en reaktion kan lade sig gøre. Denne energi kaldes for aktiveringsenergi. Når partikler bliver varmere, vil det sige, at de bevæger sig hurtigere. Derfor støder varmere partikler også hårdere ind i hinanden. På denne måde øges reaktionshastigheden, jo varmere partiklerne er. Her ses, hvordan magnesium opløses hurtigere i et glas med saltsyre, der er 95 grader, i forhold til et glas, hvor saltsyren er stuetempereret. Her ses reaktionsskemaet og resultaterne for, hvor hurtigt magnesiummet blev opløst i de forskellige glas. Vores resultater bekræfter ikke teorien, da det opvarmede saltsyre er langsommere til at opløse magnesiummet end det glas, der er stuetempereret. En anden ting, der påvirker reaktionshastigheden, er stoftype. Molekyler, der reagerer, består ikke nødvendigvis af de samme bindinger. Nogle bindinger er stærkere end andre. Det kræver derfor mere energi, for at atomerne skal give slip på hinanden og ophæve disse stærke bindinger. På denne måde kræves en højere aktiveringsenergi end nogle reaktioner, og på samme måde kan en reaktion kræve en mindre energi. Til venstre ses et glas med saltsyre, og til højre et glas med eddikesyre. Begge syrer har samme koncentration, men saltsyren er klart hurtigere om at opløse magnesiumstykker. Her ses reaktionerne. Vi målte glasset med saltsyre til at tage 9 sekunder om at opløse magnesiumstykker. Glasset med eddikesyre tog for lang tid til, at vi gad måle på det. Stoffernes overflade påvirker også reaktionshastigheden. Hvis et stof skal reagere med et flydende stof, vil reaktionshastigheden øges, hvis f.eks. det flydende stof rammer det meste af det faste stofs overflade. Det er blandt andet også derfor, at en cola reagerer så voldsomt, hvis man smider en Mentos ned i den. For hvis man kigger helt tæt på en Mentos, vil man opdage, at dens overflade er ro. Og når dens overflade er ro, vil det også sige, at mere af colaen kan komme i kontakt med Mentosens overflade. Her ses, hvordan magnesiumpulver opløses hurtigere end en magnesiumstang. Dette skyldes, at magnesiumpulveret har en større overflade end magnesiumstangen. Her ses reaktionsskemaet og hvor lang tid det tog for magnesiumpulveret og magnesiumstangen at blive opløst. Stoffernes koncentrationer minder lidt om det samme. Jo højere en koncentration af de to stoffer, der skal reagere, jo flere molekyler vil kunne komme i kontakt med hinanden på kortere tid. I et forsøg for at påvise dette, har vi stillet disse 3 glas op med forskellige molær saltsyre. Glasset til venstre har en koncentration på 4 molær, glasset i midten har en koncentration på 1 molær, og glasset til højre har en koncentration på 0,25 molær. For glasset til venstre med den stærkeste koncentration saltsyre tog det 13 sekunder at opløse magnesiummet. De 2 andre glas var så lang tid om det, at vi ikke havde tid til at måle på det. Tryk påvirker reaktionshastigheden på den måde, at et højere tryk vil skubbe partiklerne tættere på hinanden. Der er derved større risiko for, at partiklerne støder sammen. Det er også på denne måde, volumen påvirker reaktionshastigheden. Jo mindre plads, jo højere risiko for et sammenstød, og jo mere plads, jo mindre en risiko er der for, at partiklerne støder sammen. En katalysator får en kemisk reaktion til at ske hurtigere uden selv at blive opbrugt. Det indgår naturligvis i reaktionen, men bliver gendannet bagefter. Omvendt en katalysator findes en inhibitor, der gør det modsatte. Et eksempel på en katalysator er enzymet katalase, som fungerer som en katalysator. Det er det mest effektive af de enzymer, vi kender. Et enkelt katalasemolekyl kan omsætte 10 millioner molekyler af det giftige stof hydrogenperoxid per sekund. Andre normale enzymer kan omsætte 1000 til 10.000 molekyler på 1 sekund. Her ses, hvordan 2 stykker zink opløses i 2 glas med svovlsyre. Glasset til højre har kobbersulfat i som katalysator og er derfor hurtigere om at opløse zink. Her ses reaktionsskemaet. Vi
ikke måltiden for dette forsøg. Hvis vi tegner en graf over stoffernes mængde, hvor y-aksen er koncentrationen og x-aksen er tid, og hvor A- og B-graferne står for stofferne, der reagerer, og C- og D-graferne står for reaktionens produkt, kan man udregne reaktionshastigheden for stofferne inden for et bestemt tidsrum via hastighedsudtrykket. Hvis vi tager et kig på stof A, kan vi vælge 2 punkter på grafen og sætte værdier for disse punkter ind i hastighedsudtrykket. Sådan kan vi udregne den gennemsnitlige reaktionshastighed inden for det valgte tidsramme. Vi har 0,25 molær saltsyre og 0,57 gram magnesium. Vi regner stofmængden i mol ud fra magnesium. Vi sætter ind i formlen og regner ud. Vi får 0,0234 mol. Da der bliver brugt 2 HCl i reaktionen, er det dobbelt så meget som magnesium. Stofmængden er derfor også dobbelt så stor som magnesiumstofmængden, altså 0,0468 mol. Vi bruger formlen for koncentration og isolerer V for volumen, da det er denne, vi gerne vil nå frem til. Så kommer der til at stå V er lige med N divideret med C. Sætter vi vores informationer ind, når vi frem til 187,2 ml saltsyre, så ved vi, at der skal bruges 187,2 ml saltsyre til at opløse 0,57 gram magnesium. Vi skal regne ud, hvor meget brint, altså gas, der bliver dannet ved 1 atmosfære og 25 grader Celsius ved opløsningen af magnesium i saltsyre. Da det er en gas, vi har med at gøre, bruger vi idealgasligningen. Den ser sådan ud. Vi bruger idealgasligningen og isolerer V for volumen, da det er denne, vi gerne vil finde frem til. Formlen ser nu sådan ud. V er lige med N gange R gange T divideret med P. Vi sætter de kendte værdier ind i formlen og når frem til 1,14 liter brint. Det vil sige, at der er blevet dannet 1,14 liter brint ved opløsningen af 0,57 gram magnesium.